Nummer 657. Hej. Jeg fandt det her skilt ud i skoven, men jeg forstår det ikke rigtigt, for der er jo ikke is på søen længere. Ej, det er tredje gang i denne uge, og nu må de virkelig snart tage sig sammen inde hos Vejer Park. Ja, tak skal du have, det er meget venligt af dig. Nu skal jeg lige tage det her, så lægger vi det herovre godt. Ja, tak, tak for det, farvel. Ja. Stop! Mig? Ja. Det er jo fantastisk. Det... Tænk, at jeg skulle være den første til at opdage det. Nej, det... bare vent til kontorchefen hører om det her. Ja, ja, kom lige med en gang, kom. Ja. Den er sgu god nok, ja. Navn? Jeg hedder Luna. Luna, jeg er bange for, at du overtræder tekstilpakken, paragraf 2, stykke 3b, med andre ord, burkaforbuddet. Jeg er nu forpligtet til at spørge dig, om der er nogen mænd i din omgangskreds, som tvinger dig til at have den her på. Hvad? Det her er bare mit telt, og Aske og jeg er bare gode venner. Altså... Det er okay at indrømme, at du er en undertrykt kvinde. Forbuddet er der jo for at hjælpe jer. Jeg er ikke undertrykt. Jeg siger jo, at det her er ikke nogen burka. Det her er mit månetelt. Altså, eftersom den dækker mere end 90% af kroppen, så tæller det som en burka. Den skal konfiskeres. Du må ikke tage den fra mig. Det er jo mit hjem. Ja, det skal vi også snakke om. Hvor længe har du egentlig været her? Altså, har du en opholdstilladelse? Er du illegal indvandrer? Nej, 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 nej. Altså, jeg bor i mit telt. Og slår mig ned der, hvor musikkens klang og stjernernes lys fører mig hen. Altså, men er du da hjemløs? Nej. Eller, jo. Hvis du tager den fra mig. Nå, ja, jamen, det ordner vi alt sammen. Jeg henviser dig til et krisecenter og bare roligt. Det var ham. Jeg skal ikke noget videre. Nej, det... Jeg skal ikke på noget krisecenter. Nu går jeg. Luna, hvor er du henne? Luna! Løb dig lige, lille kylling. Ja, bomser. Luna! Luna! Hvor er du henne? Ja. Der var du. Så var det, vi kom. Det var godt, at du var her. Vi skal skynde os hjem. Det er fordi, det er Aske, som at der har stoppet alle flyvemaskinerne. Hør lige. Hvor mange er I egentlig? Tre? Eller har du flere gemt under den burka? Burka? Så var det altså, du gik. Nej, du går ingen steder. Til hvert fald. Hey, du kan tro nej. Hun er ikke færdig her. Og I to. De er jo vandrygtede. Han er stærkt overvægtig og bærer præg af et alvorligt sukkermisbrug. Og næbdyret. Han mangler jo så tydeligt sprogstimulering. Nej, vi kan ikke have det. Nej, jamen... Paragraf 7 eller stykke 2b, løbbelpakken, startpakken, pakkeposten. Nej, vi kan ikke have det her i landet. Administrativ udvisning. Alle tre. Udvisning? Jamen, det kan du da ikke. Vi er jo en del af den danske kulturkanon.